Hvad ser man bedst ud? Sådan. Hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg sige? Det ved jeg ikke. Hvad skal jeg sige? Det ved jeg ikke. Nå, men jeg er pedel. Jeg synger i Danmarks skrummeste mandskor. Det kunne jeg måske gøre. Men jeg kunne bare fortælle om, hvor fed jeg i virkeligheden er. Pedel. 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 Fun fact. Jeg har været i bad indtil videre 5 gange, mens jeg har været på kursus i de her par dage. Jeg regner med, at jeg skal op på en 15 stykker. Jeg er faktisk en pedel fra... Hvad fanden laver du? Jeg er lige ved at fortælle, hvad jeg laver. Undskyld. Er du skinner skyer? Oh my god, man. Hvad fanden er det?